I den her video her, der vil jeg vise, hvordan du laver den populære væveknude. Jeg skal skynde mig at sige, det her det er ikke en af mine favoritter, men rigtig mange af mine kursister bruger den og anbefaler den. Her der har jeg brugt et ret glat garn over i den ene side og et rodet uldgarn over i den anden side. Og det glatte garn, det har der altså lidt med, at hvis man ikke får strammet ordentligt til, så vil det gerne arbejde sig ud. Og jeg kommer med nogle anbefalinger længere inde i videoen. Så følg med. Af pædagogiske årsager, så har jeg valgt at bruge to farver garn. Sådan der. Og jeg laver først lige to løkker her. Sådan der. Så er de så fine, som de kan blive. Så lægger jeg den lange ende. Lad os forestille os, at garnnøglet kommer herfra. Den lægger jeg henover. Og den anden garnnøgle, den er selvfølgelig hernede. Og så løfter jeg her og lægger ind under. Sådan der, den her den går stadigvæk henover. Og så tager jeg garnenden her og kører ind igennem løkken. Sådan der. Og så skal jeg jo altså have strammet til nu. Jeg skal have fat i alle tre tråde herover. Sådan der. Og sådan der. Og så. Jeg kan godt lide lige at stramme lige så forsigtigt til sådan her, sådan så det lige bliver strammet det hele på én gang. Sådan der. De fleste de anbefaler at klippe de her ender, som jeg havde gjort i begyndelsen af videoen. Og jeg vil sige, hvis jeg hiver rigtig hårdt, så kan jeg ligegyldigt, hvor godt jeg binder den her knude her, godt hive det fra hinanden. Men hvis jeg bare gør sådan her, altså dyk, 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 så hiver jeg den ikke fra hinanden. Så hvis du vil være helt sikker, gå med livrem og seler. Så strikker du lige henover 1-2 masker her med den her farve, og 1-2 masker her med den her farve. Og så kan du lige så stille og roligt trimme dine kanter. Jeg vil aldrig nogensinde skifte ud i siden af et strikketøj med den her, uanset hvad alle andre de anbefaler. På håndarbejdsseminaret, der lærte jeg af min lærer, at man skulle aldrig nogensinde i strik skifte ud i kanten. Og hun var altså en godyl god strikker, og det forholder jeg mig til. Og har også lidt som sådan en uskreven regel i mit strikkeliv. Så jeg skifter aldrig nogensinde herude i begyndelsen eller slutningen af arbejdet. Selvfølgelig hvis jeg strikker rundt, så gør jeg. Men hvis jeg skal skifte garn, så skal de hæftes, hvis de er ude i begyndelsen af siden. Og hvis det er fordi, jeg bare sætter et nyt garnnøgle til, altså hvis man er løbet tør, så fortsætter jeg lidt ind i strikketøjet. Strikker jeg striber, er jeg selvfølgelig nødt til at skifte i begyndelsen af mit strikketøj. Der hæfter jeg mine ender, hvis jeg strikker. Hvis jeg strikker med den her knude her, så vil jeg strikke hen over lidt her. Strik tilbage igen. Rangpinden tilbage. Når jeg så strikker på den næste retpind, så vil jeg tage den her med et par masker, og så vil jeg klippe dem, hvis jeg brugte knuden der. Bare et par masker, det er fint, så garnet det lige kommer hen og ligger. Og så husk det lille tip med lige at lade sådan en lille kant her stå på vrangsiden, og så flof den med din nål eller din negle. Så arbejder det så ikke ud på retsiden. Og det er jo der, vi helst ikke vil have det. Det her, det var altså den populære væverknude. Og nu klipper jeg ikke den her, fordi nu har jeg fortalt, hvorfor jeg vælger ikke at klippe den, men lige strikke enderne lidt med. Rigtig god strikkelyst. Glem ikke at give den her video en tommel op og tryk på den røde knap, så du bliver abonnement på den her video her, eller på min kanal. Der kommer nemlig nye strikkevideoer hver evig eneste uge. Og lige for tiden kommer der flere, fordi jeg er i gang med min knit-along. Vi ses!